Robin Rubin solgte crack kokain. Yeah, i 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. I 1983 under crack-epidemien. Det er historien om Robin Rubin på Frederiksberg. Det lignede en ruin. 1983, crack-epidemien var på sit højeste. Det var ingen fornøjelse at gå ned ad Frederiksberg Allé. Kaotiske tilstande kunne man se. Kriminalitet, sadistiske mennesker, nekrofili, kannibalistiske tendenser. Overalt lå der affald spredt. Selv postbuddet var blevet psykopat. Alt sammen på grund af det crack rock, der fik folk til at gå amok som Captain Haddock. De døde af det hver anden dag. Robin Rubin var manden bag. Han sad og grinte i sit dunkle sind. Fik endnu et bund penge stukket ind af vinduet til sin stretch limousine. Afhængighed af en pengemaskine. Han sad med sin betaling i skødet, solgte crack kokain til lokalmiljøet. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yeah, i 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yeah, i 1983 under crack-epidemien. Politiet havde fået et nyt makkerpar. Ove Werner og Jens Ocking nakker der. Strisser der nød, 10 smørbrød, men allermest nød at se en narkokonge død. Ove sad bag rattet, Jens brættede emballagen til en leverpostej op med et snuptag. Det skulle nok blive en smuk dag, de var på en sag. Ventede foran et casino i en rød og hvid Ford Gran Torino. Pludselig kom Robin Rubin spangulerende ud af casinoet og lignede et svin. Med en prostitueret under hver arm, en hånd på hver barm. Han var et skarn. Ove og Jens steg ud af slæden, råbte afskum, læg dig på gaden. Robin havde en anden agenda. Han greb en flaske Banca-Mensa, kastede den, ramte Ove på knæet. En af tøserne svingede med en cykelkæde. Disse piger var som Gaddafis livvagter, slagter i stramme dragter. Jens greb sin skyder, men den jammede. Den havde ligget oven i en cremet spandauer inde i østen. Så han valgte i stedet at saksesparke tøsen, der stod nærmest. Hende, der stod fjernest, begyndte at kaste kanyler fyldt med herpes. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yeah, i 1983 under crack-epidemien. Superflyvende Robin Rubin solgte crack kokain. Yeah, i 1983 under crack-epidemien.